Diskotek ind. Stedet med den kraftigste fastinstallerede multifarvede laser i Danmark. Kom og oplev Diskotek Inds nye laser. Du har aldrig set noget så sindssygt. Lyseffekten, der overgår alt andet. Men ikke nok med det. CD'en The Sound of Wind Volume 9 er nu på gaden. Denne gang som en 3-dobbelt CD med lyden fra 3 af ens hotteste dansegulve. The Sound of Wind Volume 9. En 3-dobbelt CD med mere end 50 trykkehits. Kan købes i din pladebutik nu.